Hvad griner du ikke til underholdjakke? Ej, Sander Cody står stadig, han har fået en af de der shatter ned til 88%. Hver der dropper legendary frem med bedre. Det er der ikke nogen, der ved. Nå, skulle man lige op en spil en times wow. Bare sæt den til auto-attack som natten over, og så lige Det skal du ikke. til den i morgen tidlig. Det er ikke, du tror bare du skal gå i sengen. Jeg skal spille wow. Så kom til at slette din karakter. Haha. Det kunne være sjovt. Det kunne være sjovt, hvis du syede pikmålen. Det er så tungt. Det er jo så allerede gjort. Du kan jo lide det. Jo, men hvem siger, jeg vil suge din pik? Hvad fanden er det nu koden er? Jeg er meget fuld, og vil meget gerne sove. Det er bare det. Hvad med ham der Duke Nukem ting, er han skrevet? Jeg ved det ikke, mand. Gå op og finde ud af det. Hvis ikke færdigt, du holder kæft, jeg kan så slå dig ihjel, ikke? Forresten morgen, det minder om, at vi skal i soppe. Hold kæft! Ikke så langt tid oppe ved Hvide Sande der omkring. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Hvor nu skal vi tage penge til hinanden. Hold nu kæft. Det kan vi tage, når du er ædru, du. Gider ikke snakke med den tilstand der. Det er en Sara, mand. Hvad er en Sara? Hvem er nu Sara er? Ja, det er så min lille søster, det. Jeg har set, at følge med i tingene. Jeg vil bare kende dem i flere år. Jeg vidste godt, hvem din lille søster var. Men det behøver du ikke at vide, hvorfor. Ej, okay, det gas. Ej, jeg vidste det faktisk ikke engang. Så du prøver at redde den nu, din søster? Jeg vidste det ikke, at din søster hed Sara. Fucking tart. Kan du selv være? Ja, nok. Jeg snakker faktisk med en ægte sjællænder her i dag, eller sådan, det sagde hun. Det er vi jo andre, som vi ikke har. Når der er.